Camilla, har du egentlig nogensinde sådan oplevet, sådan, at der er sket noget mærkeligt på set? At Jonas lige pludselig lavede noget op, for eksempel? Der var jo, jeg tror, det var dag 3, tror jeg, vi talte om. Nej, det var fredag først. Det var fredag, og det værste var, at det var efter, at Rita havde hold, og vi alle sammen var fucking smadret. Åh, det var så forfærdeligt. Og det regnede. Og det regnede. Og det regnede. Det var dag 3. Jeg tror, det var dag 3. Og der, vi har jo lagt hele det her ugeprogram med, sådan, hvad vi skal optage og sådan noget der. Men Jonas siger så lige pludselig, at godt, jeg skriver sådan stort set det hele om. Så tæller alle går hjem, altså, undtagen blå, Camilla og Willy. Fordi der var ligesom noget, der skulle arbejdes på. Og så opstod Lilja og Jakobs romance egentlig lidt mere der. Så alle mulige sådan, clips ude fra venneflokken, som vi har filmet, er faktisk bare sådan, hvad hedder det, spontant af Jonas. Så der bare lige hele handlingen blev faktisk lidt ændret der. Ja, så hele handlingen blev lidt ændret. Men det sker meget tit på optagelserne, at alt lige pludselig bare bliver lavet om, og så går han hjem og skruer lidt rundt. Men det er meget fedt, altså sådan, også når man er ude. Altså sådan, vi har et manus, men vi ender altid med at lave dobbelt så meget, eller at ændre det hele lortet og bare sådan lave noget nyt. Ja. Men det gør også, at man kan blive lidt sådan, man ved ikke helt, hvordan det ender med at blive, fordi der er så mange spontane beslutninger undervejs, så man mister lidt overblikket. Det gør det også meget realistisk, fordi at vi selv sådan, altså, siger det på vores egen måde og sådan kommer med input til særen, ikke? Det gør det måske også. Nej, måske gør det faktisk lidt nemmere. Ja, det gør det. Ja, det gør det på en måde. I går der skulle vi op klokken. Jeg stod op klokken 6 om morgenen, fordi at vi skulle optage festscener klokken 7:30 inde i et festlokal med en flok statister, som alle sammen også var stået op mega tidligt, og så skulle vi jo bare have flager der ud af. Det var godt, de kom. Klokken 7:30 om morgenen. Mødte først med 10 der, Louise. Men fuck, det var... Jeg havde været til fest dagen inden. Ja, det havde vi alle sammen. Ja, men så skete der det, at jeg kommer hjem klokken 5:30. Og så tænker jeg, så når jeg jo ikke at sove, før jeg skal afsted igen. Så der var en døgn der for dig? Ja. Derfor han ser lidt træt ud i det klips. Det gør jeg da overhovedet ikke. Det gør jeg da bare overhovedet ikke. Det er mega fresh. Vi er da alle sammen mega fresh. Ja. Så det var lidt hårdt, men folk, det er meget sjovt. Folk var lidt døde indimellem. Men altså, denne ser den i hvert fald meget fint ud.